Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Tamaris. Her er vi fat i en helt enkel og klassisk pumps, lavet på kilehæle. Den er lavet glat skin, og så har den lige sådan en kantbånd hele vejen rundt, så den slutter flot til, uden at stramme. Kilehælen er nem at gå på, den er ikke særlig høj, og så er det gummi under forfoden, så den er blød og fleksibel. Sålen indvendig er i skin, og den har totsit-effekten. Det vil sige, at det er en tyk, blød sål, som former sig efter foden, når man går. Når man tager den af igen, så rejser den sig. Så rigtig skønt at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.